første folkens, det er Flødebold her, og i dag skal vi spille noget Minecraft. Og jeg har sådan set spillet noget, og jeg har lavet mig et lille starterhus her. Jeg har ikke så meget. Jeg har en seng og en ovn, og vi skal lige smelte noget af det jern, jeg har her. Så har jeg en crafting table her, så lad os lige prøve, at vi skal crafte en kiste, har vi jo. Så har vi lige præcis plads til. Så kan vi lige lægge noget af alt det her ting herind. Var der ikke noget med... Jo, sådan der. Skal vi ikke bruge lige nu. Og så skal vi lave nogle jerntools. Vi skal lave en jernhakke. Og det her jern, det fandt jeg nede i den her ravine, der er lige her. Var dernede. Jeg har bygget mig en fin lille bro herover. Der. Så spørgsmålet er, hvad vi skal til. Jeg har også sat et crafting table hernede. Lad os prøve at udforske den her ravine lige i dag. Lad os lige se, om vi kan finde noget. Der er noget kul her. Det kunne vi godt bruge. Vi kan altid bruge kul. Vi skal lige op igen, tænker jeg. Vi skal lige have lavet et jernsværd. Hvor er det, vi kommer op henne? Det er her omkring et sted. Her. Er det ikke? Jo. Vi skal lige have lavet et jernsværd. Se, har vi ikke lige præcis nok til det? Også kul der, kunne jeg se. Der er nok til at lave et jernsværd. Vi mangler nogle sticks, men det kan vi lige hente herindefra. Vi kan lige lave nogle sticks. Ja, vi manglede der ikke nogen sticks. Det er mig, der er tosset på den. Lad os så prøve at komme ned igen. Lad os få minet det her kul. Det kan vi nemlig godt bruge. En lille creeper engang. Og skal vi se, hvad lag er vi på? Vi er på lag 47, så det er slet ikke nok til at finde diamanter. Lige lave så mange af dem her, vi kan lave. Der.
Åh oh, nej, ikke sådan en lyd. Der drypper lava der, så der tror jeg ikke lige, vi skal... Hoho, vi skal lige have det her med. Graver op af. Sådan kan man også mene. Der var noget kul herhenne, vi lige skulle have fat i, og noget jern. Og der er nogle af de her lyde, der er irriterende i Minecraft. Der var lige noget jern herhenne, nu lige tager med. Åh, nej, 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 nej. Og den slutter her, hulen. Okay. Der var noget herinde. Der er en hule mere. Hvad vi lige skulle op og hvad det gør vi går op og smelter alt det her. Så kan vi vel få noget jernarmer. Og også ved at være tid til at sove. Hvor er det vi kommer op henne? Det er herover. Den her. Og jeg har lyst godt op her ved basen. Gider ikke have noget, der spawner her. Der mangler lige noget lys herovre, kan jeg se. Det var dag, da jeg startede med at optage, og lad os få smeltet alt det her jern og se. Og så lad os få lavet nogle flere torches. Altid bruge torches. Hvor mange er det, man nu skal bruge? Man skal lave en chestplate først. Er det ikke 7, man skal bruge, eller er det kun 6, eller er det 8? Det er flere, fordi er det ikke? Det mangler en, gør vi ikke? Det tror jeg, vi gør. Lad os lige prøve at gå ind og tage en.
Og så kan vi lige tage den på. Der har vi da lidt armor. Jeg har ikke rigtig været så meget den her vej. Der er en hest. Vi skal altså også have fundet det. Det skal vi have gjort i dag. Der er en kylling, den kan vi lige slagte. Så kan vi lave noget mere kylling. Og der er andet biome derhenne. Vi skal have tæmmet den hest her. Er det ikke nogen, man bare skal sætte sig op på den, indtil den siger? Ja, tak. Lad os lige bygge en indhegning til den hest. Nu fælder lige nogle træer. Og den her. Og så er det noget med, at vi skal lave nogle pande. Og så skal man lave... Er det ikke sådan her, man laver hegn? Nej, det er en gate, så det er omvendt, man laver... Vi skal lige have nogle flere pinde, så det er sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Bliver det allerede nat igen? Så. Har vi lidt tegn. Lad os lige gå ned til vores hest. Oak fence. Vi skal også have lavet en fiskestang. Skubber lige. Kan vi ikke skubbe den lidt? Du skal ikke dernede, nej. Du skal ind i indhegningen, som jeg er ved at bygge til dig. Hest,
Kom så, du skal ind i indhegningen. Så starter vi altså lige noget sten her. Sådan der. Så har vi den inde i en indhegning. Nå, lad os lige se. Det kan jo være, at vi skulle sætte noget lys herop. Lad os se. Hvor meget jern er det? Der er 17. Hvad giver mest? Ja, vi kan godt lave et par... Hvordan er det, man laver et par bukser? Nej, det er et par sko. Er det... sådan her, man laver bukser? Ah ja, det er selvfølgelig sådan her. Hvis jeg lige kan finde ud af at fordele det. Så laver vi lige en hjelm. Det kan vi også godt nå at lave. En hjelm. Og jeg tror faktisk også godt, vi kan lave en sko. Et par sko. Vi laver lige en masse torches. Så har vi fuldt suttet op. Og vi skal lige sætte kyllingen over. Kyllingen over. Vi skal finde en spider, fordi jeg tænker, vi skal prøve at lave en fiskestang. Altså, jeg har også sat et craftstempel der. Jeg har dem over det hele. Vi skal også have lavet mark. Og vi skal... Ej, der er så mange ting, vi skal have lavet. Lad os lige få en masse af de her ting. Kan vi ikke få 5 af dem her? Så skal vi have lavet en hoe. Så kan vi lave en lille mark ved vores hus. Den kunne vi lave herinde. Vi skal lige lave en hoe. Den kan vi bare lave sten. Jeg tænker, det burde sikkert være jer. Har vi mere træ? Så må vi lige fælde lidt. Der er et, der svæver der. Der er nakket af creeperne. Der er nogle creeper, der er sprunget.
hvordan er det, man laver en home? Det var sådan der. Jeg tror lige, vi fælder det her træ. Så skal vi lige passe på, at vi ikke falder ud over. Jeg tror også, vi sætter noget hegn op her. Her har vi 12 hegn. Den der kan vi lige lægge ind. Så kan vi ikke falde ud over her. Vel? Nå, lad os lige lægge nogle af vores ting ind, dem vi ikke skal bruge. Vi skal ikke bruge fjeren, der kan vi godt komme ind med, den der kan vi godt lægge ind. Det der kan vi godt lægge ind, det der kan vi godt lægge ind, det kan vi godt lægge ind. Og ja, nu vi skal lige have, vi kan lige lægge den der ind, og så kan vi lige lægge den her ind. Og den der kan vi lige lægge der, og så har vi, og så skal vi på spiderjagt. Se om vi kan finde nogle edderkopper. Der har været nogen. Der er en derovre. Er det ikke en spider, der var herovre? Vi går over og kigger. Det er der en spider der. Ja, lad os se. Sådan der. Der fik vi en snor, det er lige præcis det, vi skal bruge. Vi skal bare lige bruge en til. Der er en hest mere. Der er en creeper. Der er en hest mere. Hvor er der en spider, en zombie? Det gider jeg heller ikke at lege med. Jeg vil gerne have fat i en... en spider. Mere. Og der er en enderman. Det gider vi slet ikke lege med. Og skeletter gider jeg heller ikke lege med. Hold op, skelet. Jeg kan høre en spider afsted der. Lad os gå hen og se, om vi kan få lov til at sove, eller om de er for tæt på. Nej, de er for tæt på. Nej, jeg fik en gang. Vi skal have fat i kyllingen. Hvordan kommer de her ind? Kan vi få
faktisk heller nok spideren. Jeg er lidt noob til Minecraft. Godt, og hvor blev du stået af, spider? Jeg skal bruge... Den der skal jeg bruge. Kan vi få lov til at sove nu? Hvor er de monster henne? Nå, men lad os lige tage alt det armor på, vi kan få. Og så sådan her. Og har vi noget mad? Det her. Det er ikke det bedste. Vi skal have. Lov til at sove nu. Ja, vi kan så. Så. Så skal vi lige have mistet nogle levels, men det er orden, den er ved at dø, det er fint. Jeg har stadigvæk. Nå, men det vi skulle i gang med. Udover at lyse lidt mere op. Jeg gider faktisk ikke alle de der monstre. Jeg er dårlig til at slås med dem. Vi skulle lave en fiskestang, så vi kan prøve at fiske. Skal vi bruge dem her? Skal vi bruge dem her? Iron pickaxe. Stone. Vi skal bruge noget mere træ. Ja, lad os fælde det her træ. Hvad er det for en lyd? Åh, det er en Enderman. Og hvordan er det nu, man gør det her? Skal jeg prøve at se, hvad det er? Åh, vel lidt. Det tror jeg lige, jeg skal have hjem. Omvendt, sådan der. Så kan jeg. Hvordan er det, når man gør det her? Ej, det er, når den bliver trukket ned, ikke?
fisk. Så har vi en fisk. Den kan vi... Åh, vi har en kylling herinde. Den kan vi lige spise. Og så kan vi fiske noget mere. Pufferfisk, det kan vi ikke bruge til så meget. Det var også bare en pufferfisk. Det var en bedre fisk. Den kan vi bruge til noget. Den kan vi også godt bruge til noget. Den kan vi lave til mad. Lad os lige gå ind og gøre sådan her, og sådan her. Og lad os lægge den her herind, og den her herind, og den der derind, og den der derind, og den der derind, og den der derind. Og så lad os lige tage at spise den her. Jeg tror, det var det her for den første afsnit. Skal lige se. Ej, hvad ser jeg godt ud nu, hva'? Men så vil jeg sige tak, fordi I kiggede med i det her første afsnit af Minecraft. Jeg skal spille noget mere. Vi skal lave en hel masse. Kom også gerne med idéer nede i kommentaren. Smid meget gerne en like, hvis du kan lide det. Smid meget gerne en kommentar om, blandt andet, hvad jeg skal lave. Udover dem hesten og lave nogle forskellige farme og sådan nogle ting og mine. Og kender du nogle maskiner, som vi skal lave, så prøver jeg også gerne at finde ud af det. Prøv mig frem. Jeg har ikke fundet noget redstone endnu, men det kunne også være sjovt at prøve. Men skriv gerne en kommentar med alt muligt. Og så husk at like. Del meget gerne med venner, bekendte og familie, så kan jeg få nogle flere subscribers og abonnenter. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk at subscribe og abonnere for fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.